Left then, Alex. Except for the money. Nøj!
Thank you.
Pääse. Mä katsoa, kun mennä kankin. Jeg har godt tålet, at jeg tror lige, du skal holde dig føren, for det giver en godt knald. Kære publikum, mit navn er Ole Bering, og jeg er oberst i hæren, og så er jeg garnisonskommandant her i Oksbøl, og samtidig chef for hærens kamp- og ildstøttecenter. Til hans kongelige højhed, prins Joachim, der gæster Åben Hede i år. Prinsen vil om lidt deltage aktivt, hvor han som kommandør på en Leopard 1 kampvogn vil hjælpe os med at nedkæmpe fjenden ude i klitrækken. Men jeg vil også gerne på Oksbølejrens vegne byde velkommen til alle jer naboer og turister i sommerlandet, og naturligvis også øvrige gæster, der har fundet vej hertil i dag. I dagligdagen. Vi ved godt, at vores aktiviteter kan være meget støjende. Vi ved også godt, at vi fylder en del på vejene i nærområdet, når vi afholder de store øvelser. For eksempel den store 14-dages brigadeøvelse, vi lige har gennemført i de seneste uger med deltagelse af ca. 2.000 mand. Her er en del amerikanske soldater. Det er vildt. Det er bare noget